Velkommen til Vikingetiden. Jeg kommer til i den her præsentation at præsentere den her helt særlige periode i dansk historie, vi kalder for Vikingetiden. Vi kender alle sammen vikingerne, og vi husker vikingerne som nogen, der tog ud i verden, de plyndrede, de voldtog, de gjorde alle de her ting, som vi jo egentlig ikke rigtig må gøre i dag, og som vi i dag godt kan blive enige om, er noget, man skal holde sig langt væk fra. Alligevel så synes de fleste, at vikingetiden, det er sgu en meget fed periode i dansk historie. Det kommer vi til at beskæftige os lidt med i den her video. Så kommer jeg til at fortælle lidt om, hvordan så samfundet ud, hvem bestemte, hvad troede vi på, alle sådan nogle helt basale ting omkring vikingetiden. Jeg kommer også til at fortælle lidt omkring, hvordan vikingetiden, det har en rolle stadigvæk. Vi snakker lidt historiebrug, hvordan bliver historien brugt, og hvordan er vikingerne blevet brugt i eftertiden. Vikingetiden, en periode fra 793 til sådan cirka 1050. Det er en periode, vi ved relativt lidt om. Vi kan i historie rigtig godt lide at arbejde med skriftlige kilder. Der er ikke super mange skriftlige kilder omkring vikingetiden, fordi det er så utrolig mange år siden. Vi ved relativt lidt. Vi har nogle skriftlige kilder. De fleste af de skriftlige kilder, vi har, i hvert fald fra Danmark, det er runer. Runer står typisk på runesten. En runesten, der vil der typisk stå af en eller anden fyr. For eksempel en mand, der hed Tormod, har rejst denne runesten for hans far. Så ved vi, at der er en fyr, der hed Tormod. Han har haft en far, og der har været nogle sten. Og på den sten, der har Tormod været i stand til at hakke nogle runer. Meget mere kan vi ikke rigtig bruge den til. Nogle gange er der nævnt en konge, nogle gange er der nævnt nogle andre titler, så det kan være med til at fortælle os om, at der har været et socialt hierarki i vikingetiden, men det er meget, meget begrænset, hvad vi har af skriftlige kilder, i hvert fald på dansk. Vi har nogle udenlandske kilder. Dem har vi nogle flere af, og dem bliver vi nødt til at støtte os ret meget op af. Problemet med de her udenlandske kilder, det er, at dem, der skrev noget ned i den her periode, det er gerne kristne munke. Og vikingerne, de havde sådan en lidt uheldig tendens til at plyndre de her klostre. Så når afsenderen, det er nogle kristne munke, for eksempel frankiske eller engelske, angelsaksiske, så var der en meget negativ tendens over for de her vikinger, fordi de lige havde plyndret dem, som så skal omtale dem i de her beretninger. Så på den måde, så skal vi være lidt skeptiske overfor, at vi skal være kildekritiske over for nogle af de kilder, der er til rådighed. Når vi er så langt tilbage i historien, så bliver vi nødt til at alliere os med vores gode venner, arkæologerne. Vi har nemlig en hel masse arkæologiske fund, som vi kan bruge, og som vi kan tolke på, og så vi kan danne os et indtryk af, hvordan har det nok højst sandsynligt måske været her i vikingetiden. Men der er ret meget usikkerhed om, hvordan at mange af tingene egentlig har fungeret i vikingetiden. Nogle ting er vi sikre på, nogle ting er vi mindre sikre på. Det vender jeg tilbage til. Det her, det er Danmark. Danmark, jeg har Bornholm gemt bag mig, men ellers kan man se, vi har Fyn, Sjælland, vi har Jylland. I vikingetiden, der ændrer Danmarks størrelse sådan ret meget. Det vi kender som Danmark, var ikke nødvendigvis det samme som det vi kender i dag. Det er ikke nødvendigvis det samme som der var Danmark for over 1000 år siden. Slesvig, Sydslesvig hernede var en del af det, som vi også ville kalde Danmark på det tidspunkt. Vi har den vestlige del af Sverige herover vil også være underlagt en dansk konge. Det er lidt forskelligt. Nogle gange har de danske konger utrolig meget magt, andre gange har de mindre magt, men det her, det vil typisk også være noget, vi vil kalde for Danmark. Vikingerne, deres Danmark, det så selvfølgelig meget anderledes ud end det Danmark, vi kender i dag. I dag, der kører vi rundt på veje, vi kører rundt i biler, der er lufthavne og alt sådan noget. Det var der altså ikke dengang i vikingetiden. Det område, jeg viste før, som var Danmark i vikingetiden, det vil i dag have omkring 10 millioner mennesker boende. I vikingetiden, der var det markant færre. Det var
vi aner ikke hvor meget. Der var ikke så mange folkeoptællinger dengang, men man gætter på, at der i hvert fald var under 1 million mennesker, så der har været markant færre mennesker. Nogle af de byer, vi kender i dag, de var der også dengang. Vi har byer som Aarhus, Viborg, Roskilde, Lejre ligger der stadigvæk, Ribe. Hedeby, det var den absolut største by, og når det er den største by, så er det ikke nogen stor by. I skal ikke forestille jer København eller Aarhus i dag. Man gætter på, at der i Hedeby har været, men man regner med, at der har været et eller andet sted mellem 1000 og 2000 mennesker boende. Så det er altså en relativt lille landsby, hvad vil man kalde det i dag. Dengang, der var det en kæmpestor by, i hvert fald sådan i en dansk kontekst. De her byer, de ligger ud til havet, og det er fordi alle de veje, vi kører rundt på i dag, de var der ikke dengang. Motorvejen dengang, det var havet. Skulle man have varer fragtet, så gik det hurtigst at gøre det til søs. Så derfor så ligger i hvert fald de fleste byer ud til havet, så man kunne fragte varer ind, og man kunne fragte varer ud. Særligt nede i Ribe og Hedeby, jamen der har der været en vis handel, også med udlandet. Man har fundet en del varer, tøj, keramik, salt, vin for eksempel fra Vesttyskland. Man har fundet smykkesten helt nede fra Sortehavet. Der er faktisk også arabiske mønter, som kunne tyde på, at der har været arabiske købmænd. Vi har også nogle beretninger fra arabiske købmænd, som har nogle beskrivelser af, hvordan danskerne har været i Hedeby. Så der har været hele land har set anderledes ud. Geografien har set anderledes ud. Der har været skov, der har ikke været så meget bebyggelse. Så det har været meget anderledes at gå rundt her i Danmark for over 1000 år siden. 793, der starter vikingetiden. Arkæologerne, og hvis man bruger deres fund, så vil de gerne have vikingetiden til at starte cirka 100 år tidligere, men også historikere, vi er rigtig glade for årstallet 793, for der har vi den første beretning om, at vikingerne har været en tur i England og har plyndret et engelsk kloster. Det er på en lille engelsk ø, der hedder Lindisfarne. Der lå et kloster. I dag der ligger nogle ruiner af samme kloster. Et kloster er underlagt det, man vil kalde Guds fred. Der er ikke nogen, der rører et kloster, fordi det er beskyttet af Gud. Og hvis man rører ved et kloster, så kommer Gud efter en. Så alle de kristne, de tog ikke røre de her kloster, og derfor så var der heller ikke så meget beskyttelse i de her kloster. Klosterets problem, det var så, at nu kom der nogle vikinger. Og de her vikinger, de var ikke kristne. De troede på nogle helt andre ting. Så de var ikke bange for at få Gud efter sig. De kunne tværtimod se, der ligger et fuldstændig ubeskyttet kloster med en masse rigdomme. Og så kom vikingerne ellers og sagde haps og tog alle de her rigdomme. Det ved vi, fordi at det er skrevet ned. Vi har ikke selv skrevet det ned, det står ikke på dansk. Men i England, der har man en angelsaksisk krønike, hvor man skriver ned, hvor man skriver landets historie ned. Den her beretning, den er nedskrevet i slutningen af 800-tallet. Det vil sige, det er sådan cirka 100 år efter det her angreb fandt sted. Så derfor så skal den gode historiker være lidt kildekritisk. Kan vi egentlig stole på, hvad der bliver sagt, når det først bliver skrevet ned 100 år eller mere, efter at det faktisk fandt sted? Den her beretning, den indeholder et meget kritisk syn på vikingerne. Det kan man jo sådan set godt forstå, og det er nok med rette, når vi er som vikinger kommet til England og har plyndret og taget en masse skatte og sådan noget. Men beretningen, den beskriver også, hvordan at vikingerne er kommet med tordenvejr, og hvordan vikingerne er kommet med drager, altså store dyr, der kan flyve med store vinger og kan spyde ild og sådan noget. Så det matcher ikke helt med vores naturvidenskabelige tilgang her i nutiden. Så det vil passe lidt bedre på, at der måske var nogle kristne mennesker, der i eftertiden gerne ville have, at man skulle have et særligt syn på vikingerne. Altså de havde en interesse i, afsenderen her har en interesse i at fremstille vikingerne på en særlig dårlig måde, særlig ond måde, fordi vikingerne har været og plyndre deres kloster. Det her kloster på Lindisfarne, det var langt fra det sidste kloster, der blev angrebet. Så på den måde så har der været et lidt anspændt forhold mellem den kristne kirke og de her vikinger. Yes.
Så sådan en beretning fra en angelsaksisk krønike kan måske ikke bruges til at vise de præcise detaljer i, hvad der er sket. Vi kan bruge den til at sige noget om, at vikingerne nok har været der, og så kan man ellers bruge sådan en kilde til at vise, hvordan at englænderne gerne ville fremstille vikingerne. Yes. I virkeligheden så var vikingerne nok mest af alt et landbrugssamfund. Det er bare ikke så spændende at høre om. Det er mere spændende at høre om, hvordan man har været ude og erobre og sådan noget. Men i virkeligheden så har man brugt rigtig lang tid på at dyrke jorden. Jeg bad AI om at lave et billede af et vikingesamfund, og hvordan at de dyrkede jorden, og det her billede, det var det, den kom op med. Her der er hele familien ude at hjælpe. Det er sådan set nok rigtigt nok. Alle, mand, kone, børn, har haft en rolle i at passe hjemmet. Der har ikke været den samme barndom, som der var i dag. Alle har skulle bidrage til, at hjemmet kunne fungere, at man kunne have mad på bordet. Det kan godt være, at alle har været med i marken en gang imellem, når der skulle høstes. På det her billede, der er man både i gang med at høste, og man er ved at så, og man er ved at pløje jorden samtidig. Så der er et eller andet, der er gået lidt galt for AI her. Men man kan i hvert fald se, at hele familien bidrager. I virkeligheden så var det nok mest manden, der var ude og dyrke jorden. Har det været en rig familie, hvor der har været trælle, altså slaver, så har de nok også skulle lave noget af det hårde arbejde. Kvinden har stået for at passe hjemmet, og børnene har nok gjort, hvad de kunne. Det kunne for eksempel være at passe dyr, hvis de skulle ud og græsse, jamen så kunne man sende børnene med og sørge for, at dyrene ikke forsvandt. Yes. Kvinden har stået for at passe hjemmet. Kvinden har sådan en lidt særlig rolle her i vikingetiden. Når manden er på togt, hvis han er det, jamen så har kvinden ret meget magt i hjemmet. Så er det hende, der er derhjemme. Det er hende, der har sådan en ret selvstændig rolle, fordi det er hende, der passer hjemmet. Kvinden kunne også søge skilsmisse. Det kunne hun gøre, ikke hvis hun bare havde lyst. Ikke sådan, der er ligestilling på det her tidspunkt. Men hvis nu manden havde slået, ikke 1 eller 2 gange, men hvis manden slog hende 3 gange, så måtte hun gerne søge om skilsmisse. Kvinden kunne også søge om skilsmisse, hvis manden ikke havde haft sex med hende i 3 år, så kan man også som kvinde i vikingetiden få skilsmisse. Yes. Der er ikke ligestilling. Det må man ikke tro. Men kvinderne har måske nogle sådan lidt mere, altså bare det, de kan få skilsmisse, er ikke helt unikt, men det er i hvert fald ikke noget, man ser hele vejen op gennem historien. Så på den måde, så er det en lidt særlig rolle. Rent politisk, der har kvinden ikke ret meget at skulle have sagt. Var der ting, der skulle afgøres på tinge, altså hvad vi i dag vil kalde for en retssag, jamen så var kvinden ikke inviteret med. Så sådan rent politisk, der havde hun ikke særlig meget magt. Det her landbrugssamfund, det gik sådan set rigtig godt. Det gjorde det af flere forskellige årsager. Noget af det, som gjorde, at man blev rigtig dygtig til landbrug, det var, at man opfandt en muldfjeldsplov. Det er en plov, som var rigtig god til at vende jorden. Man kunne lave et mere effektivt landbrug. Man fik mere ud af at dyrke jorden. Derfor så kunne man også blive flere mennesker. Man kunne hele tiden få mere mad. Vi oplever også, at man kan sige i udgravninger, at der er en tendens til, at man får større huse herop gennem vikingetiden. Man rykker stalden ud af husene. Så der sker nogle forskellige ting i forhold til den måde, man bor på. Vikingerne, de spiser sådan ikke super varieret. De får noget fisk, de får noget kød en gang imellem. De har også noget mad, som de dyrker. Og derfor så er de faktisk også relativt høje. Vi kan se ud fra udgravninger af grave, at vikingerne de var relativt høje sammenlignet med andre perioder i Danmarks historie. Vi kan se, at en vikingemand, han var de her 1,72,6 i gennemsnit. Kvinden er 1,58,1 cm, og det er faktisk en del højere, end hvad man var 1000 år senere. I 1896, der har man også målt, man har blandt andet målt en masse unge mænd, der skulle til session, og kunne se, at de er 1,72, de er altså 2,6 cm lavere. En af årsagerne til det i hvert fald, det er, at man fik en del mere protein i vikingetiden. Det gjorde man ikke op i 1800-tallet, der levede man meget af grød, man levede af brød, og der er det ikke særlig godt, hvis man gerne vil vokse. Så på den måde, så kan man forklare, at vikingerne, de var
om ikke andet højere. I dag vil vi stadig betragte dem som relativt små sammenlignet med os. De nyeste tal, jeg kunne finde fra 2022, der er en mand 1,80 og en kvinde er 1,66. Så sammenlignet med os i dag, hvor vi spiser varieret, vi har bedre sundhedsvæsen, vi har forstand på kost, alle sådan nogle ting, vi kan få nogle vitamintilskud, altså noget, gør, at vi er markant højere i dag, end vi var i vikingetiden. Men vikingerne, de var relativt høje, men de var ikke fordi, at de var sådan specielt sunde nødvendigvis. I forhold til levealder, der blev vikingerne ikke særlig gamle. 40 år, sådan cirka. Mændene blev ikke helt så gamle, som kvinderne gjorde. I dag, der en ung pige, der bliver født i 2025, skal regne med i gennemsnit at blive over 95 år gammel. Det er altså mere end dobbelt så gammel, vi bliver i dag, sammenlignet med vikingerne. Og det er jo mest af alt, fordi det var rigtig, rigtig hårdt at være viking. En viking skulle knokle i marken. En viking boede i nogle huse, hvor der typisk var et bålsted. Der var fugtigt, der var røg. Derudover så var man måske på togt en gang imellem. Der var nogle sygdomme, som man ikke kunne bekæmpe. Der var ikke lige sådan et velfærdssystem, som vi kender i dag. Derudover så særligt kvinderne, kun kvinderne, blev hårdt ramt af fødsler. Det var også en farlig ting på det her tidspunkt. Der er altså mange kvinder, der ikke overlever fødslen. Så derfor så kan vi ud fra de udgravninger, vi har lavet, konkludere, at man levede ikke særlig lang tid i vikingetiden. Yes. Mange skeletterne er også blevet fundet med gigt og sådan noget, fordi det har været et rigtig, rigtig hårdt tilværelse. Der har været meget hårdt fysisk barsk arbejde. Ja. Togterne, det er typisk dem, vi kender vikingerne for. Og vikingerne, det var overhovedet ikke de første, der tog afsted på togt, men de gjorde det hyppigere, end man tidligere har gjort. Det er der nogle forskellige forklaringer på, men der er nogle sådan rent tekniske forklaringer i forhold til, hvordan de byggede deres skibe, som muliggjorde det. Noget af det, der er rigtig vigtigt, det er også, at man begyndte sådan for alvor at bruge sejlet. Man fik prioriteret og lavet nogle sejl. Sejlet, det gør, at man ikke skal bruge så meget muskelkraft, men hvis man har sådan et sejl, som typisk var lavet af hør eller uld, jamen så kunne man bruge vindkraft, og så kunne man komme meget hurtigere og meget længere væk. Det her, det er noget af verden. Danmark ligger her. De danske vikinger, vi tog faktisk ikke sådan super langt væk. Vi tog ned omkring Normandiet i den nordlige Frankrig, og så tog vi ellers primært til England. De norske vikinger, de tog mod nordvest. De tog til Island, nogle gange tog de endnu længere væk, så tog de til Grønland. Der er faktisk også fundet beviser for, at de har været hele vejen over i Nordamerika. De har altså opdaget Amerika sådan cirka 1000 år før at Columbus har været herovre, eller i hvert fald 500 år før Columbus har været herovre. En del tid efter, at der var jo sådan set allerede mennesker derovre, der var en masse indianer og sådan noget, som jo også mennesker, så at sige, at det var vikingerne, der fandt Nordamerika. Det er nok heller ikke helt rigtigt. Men ja, der var de i hvert fald. Det var de norske. Svenskerne, de tog den anden vej. De tog ned gennem Østeuropa, der er nogle store floder. Der tog de hen, de kom til Ukraine, de kom til Rusland, de kom måske ned i Mellemøsten. Så vikingerne, de har været vidt omkring. Der er forskellige beretninger fra den angelsaksiske krønike igen. Det var det samme sted, hvor vi kunne læse omkring Lindisfarne, de frankiske rigsanaler. Vi har også forskellige beretninger fra andre steder i verden, som beskriver, hvordan at vikingerne har været der, hvordan vikingerne er kommet, hvad der er sket. Mange gange så handler det omkring plyndringer, men nogle gange så handler det altså også om, at der har været diplomatiske forbindelser. Når vikingerne tog ud, så var det ikke kun på plyndringstogt. Mange gange så tog man ud for at handle. Nogle gange tog man måske bare ud for at tage på eventyr. Nogle gange tog man måske ud af helt andre årsager. Men vi kan i hvert fald læse om, at vikingerne har været rundt i verden. Vi kan også
ud fra arkæologiske fund se, at der har været vikinger rundt omkring i verden. For eksempel så har vi nede i Tyrkiet, i det nuværende Istanbul, der ved vi, at der har været vikinger, og hvordan ved vi så det? Jo, det ved vi, fordi at der i en moské inde i Istanbul er 2 vikinger, som har været på togt. De har været på tur. Hvad de har lavet i Tyrkiet, i Istanbul, det ved vi ikke, men vi er helt sikre på, at de hed Halfdan og Arne, fordi de har siddet og har hakket deres navne ind i den her moské. Så man kan tage ned til Istanbul og se, hvordan de her vikinger, de har hakket deres navne, Halfdan og Arne, ind i moskéen. Yes. Hvem bestemte så i vikingetiden? Det er vi meget usikre på. I hvert fald i starten af vikingetiden. Der har helt sikkert været nogen, der har haft noget magt, men hvor meget de har haft af magt og over hvem, det ved vi ikke noget som helst om. Vi kan sådan sammenligne med andre samfund, der ligner ude i verden, og et godt bud kunne være, at der har været nogle høvdinge. De her høvdinge, de har haft magten over et relativt lille område. Ved siden af har der så været nogle andre høvdinge. Nogle gange har de her høvdinge været lidt op ad toppes, så har de bekriges, og så har de måske den ene høvding er nok død, og så har den anden høvding fået lidt større områder, og så på den måde, så har der nok været relativt uroligt. Nogle gange har man haft alliancer med andre høvdinge, man har måske giftet sine døtre væk for ligesom at etablere nogle bånd og danne nogle alliancer, men vi er ret usikre på, hvem der egentlig har haft magten. I hvert fald frem til sidste halvdel af 900-tallet. Her, der har vi nemlig en sten. Og det her, det er den vigtigste sten i Danmark. Det er særligt den store her. Det her, det er Jellingestenen. Det er en mand, der hedder Harald Blåtand, som har rejst den. Han har nemlig skrevet noget på den. Han har blandt andet skrevet, Harald Konge lod rejse denne sten, den Harald, som vandt sig Danmark al og Norge og gjorde danerne kristne. Det er måske en kort tekst, men I må tænke på, at vi har ikke særlig meget tekst fra Danmark, så vi er rigtig glade for alt den tekst, vi overhovedet kan få. Og den her tekst, den siger trods alt ret meget om, hvad der sker lige præcis i den her periode. Vi ved for eksempel, at der er en konge, der hedder Harald. Det er ham, vi senere kender som Harald Blåtand. Han har rejst den her sten, og så står der, at Harald, som vandt sig Danmark al. Altså han har vundet magten i Danmark og Norge. Det kunne tyde på, at der nok har været en eller anden form for krig. Vi kunne nok også forestille os, at der måske ikke har været et samlet Danmark, inden at Harald har vundet hele Danmark. Så det her det er den første skriftlige kilde i Danmark, som fortæller om Danmark som et samlet kongerige. Derfor bliver det her også kendt som Danmarks dåbsattest. Det er lidt søgt måske, men det er i hvert fald sådan første gang, hvor at et samlet Danmark bliver nævnt her i anden halvdel af 900-tallet. Derudover så siger den også noget andet meget vigtigt, nemlig at det var Harald, som gjorde danerne kristne. Jeg kommer til at fortælle lidt om religion senere, men det er altså også noget, som han har gjort. Eller han selv har skrevet, han har gjort i hvert fald. Yes. Der er 2 sten. Der er den her, den store. Det var altså Harald Blåtand, der rejste den. Så har vi en lille en her også. Det var Harald Blåtands far, der rejste den. Harald Blåtands far, han hedder Gorm den Gamle. Han har rejst den her for hans kone. Hun hed Thyra. Og der har sikkert været flere af de her Jellingsten. Og et problem med de her runesten, det er, at man ikke har passet så godt på dem op gennem historien. Det har været nogle ret gode sten, så de er blevet brugt måske som kampstensfundament i kirkerne eller et eller andet. Så nogle gange, når man skal restaurere for eksempel en kirke eller nogle gamle bygninger, jamen så opdager man, at der er runer på nogle af de sten, der er blevet brugt til det. Yes. Harald Blåtand fortsætter vi lige lidt med. Ham ved vi relativt meget om. Ikke super meget. Mange ting må vi gætte os lidt til, men vi ved nogle flere ting om ham, end vi gør om mange af de andre vikingekonger i hvert fald. Vi ved blandt andet, at han lavede 5 ringborge. En ringborg, det er i dag, der vil det se ud nogenlunde som det billede her, hvis vi er heldige.
Det her, det er Trelleborg ved Slagelse, tror jeg nok. En ringborg, det er en ring, og så er det en borg. Deraf ringborg. Der er 4 åbninger, et i hver verdenshjørne, og herinde der er der så nogle bygninger. Det fantastiske ved det her, det er, at man kan lave dem. Der har også været noget murværk og sådan noget dengang. Det har været ret større, lidt mere interessant at kigge på dengang måske. Det der er det interessante, det er, at man har været i stand til at lave dem her. Det kræver enormt meget arbejdskraft. Det har man gjort. Man har lavet 5 identiske, stort set identiske rundt omkring i landet, helt fra Køge i øst og op til Limfjorden. Så man er ret sikker på, at når Harald Blåtand han har lavet de her 5, så må han også have haft magten i Danmark. Der er mange ting, vi ikke ved om de her ringborge. For eksempel, hvorfor byggede man dem? Og det tyder også på, at de kun har været der i ganske få år, og så er de sådan set blevet pillet ned igen. Så kan arkæologerne grave nogle ting frem, men det har ikke været anvendt som et borgværk i hvert fald. Vi ved ikke hvorfor. Det står ikke skrevet nogen steder. Så ja, der må vi ud og gætte. Det vender jeg tilbage til lige om lidt. Jellinge. Det var der Harald Blåtand og hans familie, de holdt til. Og der kan man stadigvæk i Jellinge i dag se, det kommer jeg ikke til at forklare særlig meget, men Jellingestenen står der er nogle gravhøje og sådan nogle. Der er nogle forskellige ting, man kan se stadigvæk. Yes. Harald Blåtand, han omvendte danskerne, han kristnede danerne. Danerne på det her tidspunkt, danskerne, det var ikke kristne folk, det var asatroende, det var den nordiske religion. Thor, Odin, Loke, Freja, alle dem der, det var dem, man troede på. Men vi går altså over til kristendommen i den her periode. Og når jeg siger, at vi går over til kristendommen her i vikingetiden, så det er en meget, meget lang proces. Det er ikke sådan, at man bare med den ene dag for den anden knipser med fingrene, og så nu tror vi på nogle andre. Det har været en lang proces. Hvor lang tid det har taget, aner det ikke. Der har været kirker relativt tidligt nede i Hedeby. Der har været asatroende relativt langt op gennem historien. Man kan sådan set stadig finde asatroende i dag. Så den her overgang til kristendommen, det har taget tid. Yes. Noget af det, man diskuterer rigtig meget, det er, hvorfor lod Harald Blåtand sig egentlig kristne? Og det ved vi ikke. Men vi kommer meget gerne med en masse gæt. Et bud, det kan jo være noget, vi kender som Poppos mirakel. Poppo, han var en munk, han kom til Danmark, og vi har nogle beretninger om, hvordan det lykkedes ham at overbevise Harald Blåtand om, at han skulle være kristen. Poppos mirakel. Miraklet ligger i, at Poppo, han viste, hvor stor Gud var, at man skulle tro på Gud ved at bære noget glødende jern. Det skulle så tilsyneladende have overbevist Harald Blåtand om, at når nu at manden her, Poppo, han kan stå og bære noget fuldstændig absurd varmt jern, jamen så det må være Guds mirakel, det er noget Gud han kan gøre, Gud er stor, så skal vi alle sammen blive kristne. Det er ligesom det, der er forklaringen her i Poppos mirakel. Igen, ligesom med Lindisfarne og dragerne og sådan noget, så er der sådan noget videnskabeligt, der måske ikke passer så godt i, at det nok er de færreste mennesker i dag i hvert fald, der vil tro på, at en munk vil kunne stå med noget glødende jern. I dag, der vil man måske finde det mere sandsynligt, at det i eftertiden er nogle kristne munke, der har forsøgt at få den her omvendelse, altså at få kristning af danerne til at lyde som et mirakel. Det kunne man godt forestille sig, at de kunne have en interesse i. Det lyder måske mere sandsynligt, end at ham her, Poppofyren, han har stået med glødende jern. Vi har også en masse andre bud på, hvordan det måske så kunne være, at ham, Harald Blåtand, han blev kristen. Det kunne være, at han sådan set bare blev overbevist. Det er en mulighed. At han så lyset, fik en åbenbaring og skiftede til kristendommen. Det kan vi ikke vide. Det er en mulighed. Et andet godt bud kunne være, at Harald Blåtand, han lidt frygtede, at vores asatro, vores hedenske religion, ville blive brugt som en årsag til at angribe Danmark. Vi havde i hvert fald på det her tidspunkt, der havde vi en tysk-romersk kejser lige syd for grænsen. Han hed Otto den første,
og han var op omkring grænsen til Jylland en gang imellem. Det er man sådan nogenlunde sikker på. Men hvad der sådan præcist skete, det er vi lidt usikre på. Man kunne måske forestille sig, at et bud kunne være, jeg ved det ikke, men et bud kunne være, at Harald Blåtand, han bliver lidt presset af ham her, Otto, og først har man måske forsøgt at lave nogle ringborg, man har forsøgt at lave nogle store magtcenter, nogle forsvarsværker, altså de her ringborg, som ud fra datiden var sådan relativt store, men at man måske er endt med at lave en fredelig aftale om, at vi bliver kristne. Otto holder sig ud af Danmark. Til gengæld så nedlægger vi de her ringborg. Det kunne være et bud. Det kunne også være fordi, at der er noget ret fedt i kristendommen, hvis man er konge. Og det var Harald Blåtand. Hvis man nu er en kristen konge, jamen så er man nedsat af selveste Gud ham selv. Og det er ret fedt, fordi så kan man sige til alle sine undersåtter, at man er den eneste Gud, man er den eneste retmæssige Gud, og hvis der i øvrigt er nogen, der gør noget, som man ikke har lyst til, jamen så er det det samme som at sige Gud imod. Det her det er et meget religiøst samfund, det er det hele vejen, eller mange år frem i Danmarks historien stadigvæk, så på den måde kunne det være ret smart, og man kunne få noget legitimitet som konge ved at gå over til kristendommen. Den sidste bud, jeg har taget med her, det er, at kristendom, det er sådan et stort fællesskab i Europa, og kunne man komme ind i det her fællesskab, så kunne det også åbne nogle muligheder for handel. Det kunne man også godt forestille sig, at en konge kunne have nogle interesser i at gå ind i det her store fællesskab og kunne være med til at tjene nogle penge, og det ville være rigtig godt for landets økonomi og for kongens økonomi måske også. Det kunne også være, at der var flere af de her forklaringer. Det kan også være, at der er nogle helt andre forklaringer, som vi bare ikke ved noget om. Yes. Den næste fyr, jeg tager med her, han fortæller jeg næsten ikke noget som helst om. Det her, det er Svend Tveskæg. Han er, det her, vi har ikke noget billede af ham, fordi at, hvorfor søren skulle man have det fra? Svend Tveskæg, det var Harald Blåtands søn. Det er vi ret sikre på. Måske han ikke sådan biologisk var hans søn. Det er man lidt usikker på. Men det er han i hvert fald sådan kendt i eftertiden som at være søn. Han blev konge efter Harald Blåtand. Præcis hvad der skete, det er, at nogen mener, at de var ret meget op og slås der igen nogle meget fantastiske beretninger om, hvordan Svend Tveskæg måske ikke har henrettet sin far og sådan noget. Svend Tveskæg, han var en lidt anderledes konge. Harald Blåtand, han havde meget fokus på Danmark, de ting, der skete inde i Danmark, Jellingestenen, der var Ringborg, sådan nogle ting. Svend Tveskæg, han skulle ud i verden. Han skulle på togt. Det er jo ligesom det, man kender ham for. Han havde en lidt anden tilgang til særligt udenrigspolitikken. Han tog ud i verden, og det gjorde hans søn også. Svend Tveskæg, altså de har mange børn, men der er kun en, der bliver konge efter dem, og det er ligesom ham, man husker. Vi havde først Gorm den Gamle, så havde vi Harald Blåtand, så havde vi Svend Tveskæg. Den næste store, han hedder Knud, den store. Og ham kender vi, fordi han er ligesom manden bag det, vi kender som Nordsøimperiet. Og Nordsøimperiet, det er ret fedt. Der var Danmark vigtig. Der havde vi har Danmark her. Lige nu, lille knalding i midten af Nordeuropa. Dengang, der havde vi også Danmark. Vi havde også den nordligste del af Tyskland. Vi havde også sådan den vestligste del af Sverige. Vi havde Norge også. Og så havde vi altså sandeligt også en stor del af Storbritannien, England herover. Så under Knud den Store, der er vi super vigtige. Vi er et kæmpe stort land. Vi er et relativt stort land sammenlignet med i dag i hvert fald. Vi er en af de sådan, vigtigste nationer i Europa. Så i den her periode, der er under Knud den Store, der er Danmark et relativt stort kongerige. Yes. Vi er meget glade for historiebrug i historie. Altså hvordan er historien egentlig blevet brugt? Og man kan bruge historien på rigtig mange forskellige måder. Nogle gange så oplever man, at historien er blevet brugt til at forsvare et særligt synspunkt eller en politik. Historien kan også bruges til at skabe sådan en fællesskabsfølelse, en fælles identitet, en national følelse. Og lige præcis til det, der er vikingetiden rigtig, rigtig god. Vikingetiden,
Vikingetiden har ikke altid eksisteret. Vikingetiden er sådan set først blevet opfundet, eller ordet vikingetid bliver første gang brugt i 1873. Det er ikke så lang tid siden. Før det, der kaldte man det ikke vikingetiden. Der var det noget sen jernalder, eller noget oldtid, eller noget tidlig middelalder, eller sådan noget. Men her i slutningen af 1800-tallet, der finder vi på at kalde den her periode for vikingetiden. Og det gør vi, fordi 1800-tallet, det var noget lort. Det var virkelig noget. Der skete en masse gode ting i 1800-tallet. Vi får vores grundlov, og vi begynder at få noget demokrati. Vi holder op med at have slaver i Danmark. Men sådan helt overordnet, så 1800-tallet, der skete virkelig nogle lidt uheldige ting. Vi har et nederlag i 1864, hvor det er sådan et nationalt traume nærmest, hvor at Danmark bliver virkelig, virkelig hårdt ramt. Det gør vi sådan rent geografisk. Vi mister Lauenborg, vi mister Slesvig, vi mister Holsten. Vi bliver virkelig, virkelig hårdt ramt på den nationale stolthed. Det er forvejen ikke gået særlig godt i 1800-tallet. Der var en fyr, der hed Napoleon, med nogle Napoleonskrige, og vi kom til at holde lidt med Napoleon, og Napoleon han tabte, og vi endte med at gå statsbankerot. Det gjorde vi i 1813, i 1814. Der mistede vi Norge, som vi havde haft i lang tid, så vi bliver mindre og mindre, og det gør vi altså også her i 1864. Derfor så opfinder vi vikingetiden, for vi har ligesom sådan et behov for at se tilbage i historien. Vi har et behov for, vi befinder os også i det, vi kalder nationalromantikken her, hvor man har sådan en meget romantisk syn på det nationale, altså på Danmark. Vi har behov for ligesom ophøje os selv, se tilbage på den gang, hvor vi var store, stærke og betydningsfulde. Så på den måde så giver det meget god mening, at det lige præcis er her umiddelbart efter 1864, at vi opfinder vikingetiden, hvor vi havde Nordsøimperiet. Vi har været ude i verden, hvor vi var frygtet. Og vi har så brugt vikingetiden til ligesom at vinde vores stolthed tilbage. Måske ikke så meget hos andre, men i hvert fald sådan vores egen selvforståelse. Vikingetiden har også været rigtig god, har været god at dyrke i den her nationalromantik, fordi det er i den her periode, kan man godt argumentere for, at den danske stat sådan begynder at opstå. Vi havde Jellingestenen med dåbsattesten, hvor danerne bliver samlet. Vi har også vores kongerække, som kan spores helt tilbage til Gorm den Gamle. Mange af de byer, som der var dengang, dem har vi stadigvæk. Man begyndte også at slå mønt. Der er sådan nogle forskellige ting, beskatning, man har noget værnepligt, sådan nogle forskellige ting, som stammer helt tilbage fra vikingetiden. Så man kan sige, at på den måde har vikingetiden været med til at danne det Danmark, som vi kender i dag. Vikingerne, de har stadigvæk en stor betydning. Det havde de i 1800-tallet, men det har de sådan set stadigvæk i dag, og I kan se mange firmaer bruger stadigvæk de her vikinger til at brande dem selv. Fodboldklubber har dem i logoerne. Strygens leverpostej. Hvis vi tager ud på Strøget eller Nyhavn, et eller andet sted i en souvenirbutik, så vi ser meget af det her souvenir, som vi sælger til turister. Det er noget med vikinger. Typisk nogle små mænd med horn på hjelmene. Der var ikke horn på hjelmene i virkeligheden. Det er lige meget. Det ligner nogle vikinger. Det er sådan, vi har en forståelse af, at vikingerne ser ud. Så det er stadigvæk noget, vi bryster os af. Rådet for Sikker Trafik har lavet reklamer for brug af hjelm og har brugt vikingerne. Der er en hel masse steder, hvor vi godt kan se, at vikingerne de bliver brugt i dag. At vikingetiden er vigtig for vores historie, det kan man også se i forhold til de utrolig mange museer, der ligger omkring hele vejen rundt i landet, som handler omkring vikinger. Har man lyst til at vide noget mere, eller lyst til at opleve vikingerne, så er de døde. Det kan man ikke, men man kan tage på museer, man kan finde en masse af de ting, som arkæologerne har gravet op. Der er udstillinger på Nationalmuseet, der er vikingeskibe, der er blevet genskabt, der er blevet konstrueret, så de ligner så meget, som man overhovedet kan. De vikingeskibe, man havde for 1000 år siden. Der er landsbyer, der er blevet forsøgt genopført. Der er i Sagnlandet Lejre, der er der bygget en stor kongehal. Ringborgene
ligger der stadigvæk. Man kan ikke se hele borgværket, man kan se højene, og der er typisk også nogle udstillinger omkring det. Jellinge-monumentet ligger der stadigvæk. Så der er en hel masse steder, hvor man kan tage hen og opleve de her vikinger, hvis man skulle have lyst til det. Det var vikingetiden. Over and out.